Bruger din virksomheds medarbejdere uforholdsmæssigt meget tid på kørselsregistrering, og klager regnskabsafdelingen over, at de bruger meget tid på at få håndskrevne kørebøger ind i jeres systemer, så har vi løsningen med Atax One. Verdens mest avancerede kørebogssystem, som via avanceret GPS-tracking-teknologi automatisk genererer jeres kørebog, så medarbejder og regnskabsafdelingen slipper for besværet. Og hvis skat kommer forbi på besøg, så er der styr på dokumentationen. Og hvis din virksomhed har mange biler, indeholder Atax One alt, hvad du behøver for at lave fleet management, hvor du hele tiden har overblik, hvor jeres biler og chauffører er henne, og om de møder jeres kunder til tiden, og hvor Atax One hele tiden sikrer optimal ruteplanlægning med mindst mulig forbrug af brændstof og omkostninger. Atax One registrerer også, om en bil er uden for sin rute, eller befinder sig på ikke aftalte steder i givne tidsrum. Alt dette for at sikre dig, at dine chauffører kun benytter bilerne til erhvervsmæssig kørsel, og at dette kan dokumenteres. Atax One gør det besværlige arbejde, sparer tid, giver overblik og sparer din virksomhed for mange penge. Få overblik, spar tid og spar mange penge. Gå ind på ataxone.dk og se, hvordan jeres virksomhed kan få Atax One i dag.